Hej, velkommen tilbage. Det er blevet søndag igen. Har I fået kaffe? Det var godt. Jeg har også fået kaffe. Vi er igen på vej ud til Tim i hans cave og skal lave en part 2 af Tim Christensens special Søren Sunday session. Han har leget med mit grej nu. Nu skal vi prøve at rode med hans. Han har sådan en Friedman top, jeg er vildt spændt på at høre, og vi skal prøve at sammenligne den med hans gamle Dizzy top. Det bliver rimelig crazy. Og jeg vil igen sige, hvor er det fedt, I følger med, og jeg er rimelig op at køre over så mange kommentarer, vi får. Så nu står jeg bare lige og brainer lidt på, hvis I synes den her ting med, at jeg tager ud og besøger nogle af de københavnske guitarister, hvis I har nogle sjove idéer til, om det kunne være spændende at komme ud og sige hej til Kopper, eller nogle af de rødder der, så skriv i kommentarfeltet, om I har sådan nogle ekstra wishes. Det kan jo være, at jeg kan snige mig ind. Velkommen til. Nå, prøv lige at føre den der Friedman af. Nu skal jeg fandme høre den. Jamen, den tænder jeg vist nok der. Der er jo... hvordan snakker man om det? Der er en clean-kanal, og så 2 drive-kanaler. Alright. Ej, det lyder godt. Noget. Og det her, man kan jo selv bestemme gainen på de 2 drive-kanaler. Det er min Drive 1, som burde egentlig være low gain, men det er det jo så ikke helt, kan jeg godt høre. Og så, når jeg så kan jeg booste den, ligesom, så bliver det sikkert den Drive kanal 2, og så bliver det. Og det her, det er max gain på Friedman, og fordi det er strat, og det ikke er en Les Paul med store fede humbucker og sådan noget, så synes jeg faktisk lige, der er et stykke vej nu op til den gain, jeg gerne vil opnå. Så derfor sidder der det gode gamle klassiske Tube Screamer trick, som så godt nok er en Earthquakers bud på det. Flumes, tror jeg det udtales. Sådan, Flumes? Eller Plumes. Det ved jeg ikke engang. Fuck det. Det er en Tube Screamer Deluxe. Så herfra, det her det er max gain på Friedman alene. Og så med... Og den gør det der job med at tighten det op faktisk lidt. Men lidt støjer det, fordi man beder den om meget. Jamen, det er jo god støj, hvis du spørger mig, ikke? Ja. Nu skal jeg lige vise jer et lille trick. Noget Arild og jeg, vi går fedt med, når vi ikke har andet at lave. Hvis man nu har så noget med noget, der skal igennem noget og se noget andet, så kan man få sådan nogle fucking brumsløjfer. Skal I se sådan en lille satan her, ikke? Det er den lille, og er egentlig en splitter. Det vil sige, den er egentlig beregnet til, hvis man vil splitte ud i 2 amps. Hvis nu man er ved at bygge racks, og den her lyd, der var du til. Prøv at tænde et eller andet, ja. Og så skru ned på din guitar. Det er noget, det er en taglig brumsløjfe, hvis I spørger mig. Og det er sådan en fin lille tysk boks, der er bygget som en fucking tank, men altså... Det lyder jo nærmest, som om du slukker min guitar, men det gør du ikke. Jeg er jo igennem hele vejen. Så den synes jeg bare er en game changer. Og den sidder på inputtet. Så nu sidder der nogen derude. Jamen farver den lyden? Så lad os prøve at finde ud af, om den fucking farver lyden. Gør den det? Det synes jeg jo ikke. Det synes jeg jo heller ikke. Så man kan jo sige, Arild har 4 af dem, kan jeg se. Så I har dem med altid, for den er sådan en problem solver. Ja. Jeg vidste bare ikke, den kunne fjerne brum på den måde der, så nu har jeg også en strive af dem liggende. Blandt andet ligger der en derom foran hver på hjem til at fjerne støj. Godt tip. Ja. Må jeg lige spørge, er du i D-drop C nu? Ja. Du er fandme en alvorlig mand, altså. Ja, og jeg tænker fandme, at jeg skal eksperimentere. Det næste kapitel i mit liv skal jeg eksperimentere med at gå even further. Så jeg vil gå C til C, men drop. Hvad er det så? Det er D, ikke?
BB, ja. Ja. Der er noget godt i at være dernede, jeg ved ikke. Må jeg lige spørge, Ja. skifter du streng tykkelse, når du skal derned? Det vil være naturligt, når man går lower, ligesom længere ned i tune. Men det jeg har fundet ud af, så kan du ikke følge med den her længde. Mensur og... Ja, præcis. Så hellere normale strenge, og så lade dem være lidt elastiske. Det er i hvert fald min egen erfaring. Og 0,11 eller? Nej, 10-52. Alright. Simpelthen også i D, altså? Ja. Og har det været sådan i 20 år? Ja, altid. 10-52. Også på trods af, at det er jo først i nyere tid, at den tykke er røget ned i C, ikke? Ja. Der er visse ting, der aldrig Nej, det skal sådan er det. laves op. Men altså, hey, Tony Iommi, han stemte jo Ja. even lower, og spiller, så vidt jeg ved, på 8'ere. Og Bill Gibbons. Ja. Og det stemmer fint. Ish. Og det er spændende nu, fordi... Ja, hvad er next step her med vores lille... fordi det her, altså jeg synes jo, det lyder godt, men for mig er det her også, det er stadig nyt. Forstået på den måde, at som sagt, så har vi brugt det en del i studiet til den nye Dizzy-plade. Både dens egen high gain, lille booster foran i form af sådan noget Tooth Screamer-lignende, men faktisk den meste gain, det vil jeg gerne lige have lov at vise. Det er faktisk den her. Må man gerne flashe det? Ja, det må man. Der har jeg faktisk gået ind i den Friedmans Clean-kanal, og så kørt den her på. Og den lyder vanvittigt, men faktisk kun, når den high-gainer. Og der skal den bare helt op. I hvert fald på en strat. Klokken 12, helt op for gainen. Og så har jeg forsøgt, fordi der har været nogle parts, hvor den skulle have low gain. Men så prøver vi da bare at low gain på den ved at skrue ned på halv, måske lidt mindre. Men så er der sådan noget mærkeligt mellemtone, som ligger og driller, og som er en dårlig mislyd. Alright. Som er dejlig, når man er high-gainet, men det lyder bare som en mislyd. Ja. Jeg tror ikke, det er en fejl. Sådan er den bare bygget, og sådan er det. Så det vil jeg lige vise. Ja. Så den har vi brugt rigtig meget også. Sejt. Og så skal vi i Metal Soul-land. Nu skal, ja, for den gamle Dizzy-fan ved godt, at en Boss Turbo var af nød bare købt. Turbo Overdriven, ja. Det var den, der var i disken, og så blev det den tål. Ja. Nej, faktisk er den historien anderledes. Nå, kom med den. Jeg havde jo på et tidligt tidspunkt, har jeg været, 12, 13, 14, der var jeg godt klar over, at jeg skulle spille heavy rock. Og det var jo distortion, man skulle have. Og så ønskede jeg mig i fødselsdagsgave en distortion-pedal, og så fik jeg den, som, og ret mig lige, hvis jeg er gal på den, hed den Distortion Plus Feedbacker. God bless you. Kan du huske det? Puha. Distortion, og så kunne man holde den nede, og så lavede den mest syntetiske feedback, du kan forestille dig. Og det var fint, og jeg havde jo ikke råd til noget som helst andet, så jeg var jo lykkelig, for jeg havde noget, der kunne spille lidt metalagtigt. Men så der var der en lille brochure med i den her Boss-æske, eller sådan en æske her, hvor man kunne se, hvad de store stjerner spillede med af Boss-pedaler. Det har sikkert været pisse, ikke? Men, og der kunne jeg se, at der var George Lynch, der var et stor held for mig, og Yngwie, jeg ret til på, var der nogle stykker andre. Jeg kunne se igen og igen, så gik Turbo Overdriven ind i deres lyd, stod der i det her lille hvide hæfte. i det hvide hæfte med på Boss-pedalen, så så skal jeg jo have en Turbo Drive, så er det jo ikke den her, jeg skal have. Og så, jeg tror, det var pedellen på min skoles søn, han havde en. Og så byttede vi lige over. Ja. I byttede lige over? Simpelthen. Og så var det min Turbo Drive, og så havde jeg det, jeg synes, der var det rigtige. Og uden at tænke mere over det, for jeg havde hverken råd eller forstand til at gå længere ind i det, så var det jo bare det var. Ja. Og så var det Strat, Turbo Overdrive, den Marshall, som var den eneste, jeg havde råd til. Altså. Og så blev det Dizzy-lyden. Som også er sådan lidt en... Jeg skal have en Marshall, jeg har ikke råd til en ny, så jeg køber en brugt. Ja, fuldstændig. Som er Steve Lukather's gamle, siger rygtet. Ja, right? jo. Fucking love it. Ja, det er også... Det er helt vildt, mand. Og det er jo ikke sådan, at jeg har rendt rundt og prøvet alle mulige forstærkere for at finde min lyd. Det var det, jeg havde råd til. Så må vi lave... Altså må jeg bruge det, ikke? Så, ligesom, så er det sådan, det er. Så må lyden lave mig. Ja. På en eller anden måde, ikke? Hvis det giver mening. Det giver fuldstændig mening. Og det er så blevet Dizzy. Og derfor så tager jeg nu og flytter en mic fra mit cap over til dit. Det her, bare lige til den gamle fan af mit rådne gamle poporkester, det er Kick the Kangaroos gamle guitar mic. Den er 22 år gammel. Fuck det.
Og så siger vi jo, at Paul Heyman har lært os, at man skal lyse ind i kappet, og så skal man... Ja, og så skal man finde det sted, hvor man ligesom synes, at det er dejligt for dig. Jeg ved ikke, om du kan se det her. Nu er vi gået over på Tims gamle svin her, ikke? Med en fucking metal zone foran, men du EQ'er den kraftedeme. Er det bare straight igennem? Ja, det er kraftedeme. Ja, det er det jo. Altså, det er klokken 12 det hele, ikke? Og så fuld op for gainen. Hvor er det smukt. Men de har jo sådan en switch. Det her, det er jo den oprindelige metal zone. Sådan lød det. Og så har de lavet den her watercraft, som de kalder det, funktion, som simpelthen bare har upgradet den helt sindssygt. Og så kan man switche den derovre, så lyder det sådan. Det jeg vil sige om den pedal, det jeg synes, den har til start den perfekte mængde af gain. Til gengæld så er den har faktisk hele 4 tone switcher. High, low, det er jo så 3 virkelig. High, low, og så har den en middle, som er både frekvens, og så er selvfølgelig, hvor meget middle der skal på. De er ekstremt følsomme, de knapper. Alright. Så hvis man kommer til at puste på dem, så kan du gå fra den bedste lyd, du har haft i dit liv, til den værste nærmest, ikke? Så lige nu er den sjov nok så lidt imellem, synes jeg. Men ja, den har overrasket virkelig meget. Men det er stadigvæk, altså, det er bare en forvrænger, for jeg kan stadigvæk kende din lyd. Altså, jeg synes, jeg kan kende det der. Altså, den lyder jo ren. Så der er jo meget mellemtone allerede der. Må jeg prøve at dreje på din midrange, mens du spiller? Med gain. Bare fyr. Det er sjovt med de her gamle Marshalls fra den tid her, når man drejer på toneknapperne, der sker ikke det store. Det har ligesom sin lyd, ikke? Og det forklarer måske også, så nu kommer jeg mere end... jeg går lige væk. Mindre end 2 meter. Ja, det er så fint. Altså i gamle dage, skal jeg lave min gamle setting? Ja, tak. En gamle setting. Fordi jeg er jo i nyere tid er blevet fan af klokken 12. Alt skal stå klokken 12, for det er det mest autentisk, og så må vi finde ud af, hvad vi gør derfra. Men i gamle dage, så var det helt op for bassen. Puff. Og det var helt op for presence. Middle i midten, sjovt nok. Og så treble langt ned. Lige så den lige stikker ud. Nu skal... Cirka det omkring. Må jeg lige høre det der? Fordi nu er det meget spændende. Lidt mere treble. Nu begynder det at lyde lidt, eller det her. Gør det det? Så det bliver lidt skubet og lidt... Ja. Men stadig masser af Marshall mellemtone, synes jeg. Masser af Marshall, ja. Kan du prøve, Ejler, at switche ham over i Friedman-setup'et? Mere? Nej. Jeg ved ikke helt om... Nu får vi jo høre om optagelserne, de slader, eller hvad så får vi det, at man tror noget her, og så hører man det bagefter, så er det helt noget andet. Skal vi prøve at plukke tilbage? Nej, jeg tænker bare, det som jeg opfatter din Friedman, det er bare sundt. Mm. Men den mellemtonefest, der er herovre, det er bare Team C. Det er klart. Så måske skal du prøve at hakke ham der i øst. Altså.
også godt. Prøv lige frem, tilbage. Altså, min kæreste kommer ikke til at kunne høre forskel på det her. Det er helt sikkert. Men jeg kan sagtens høre, at det gør noget... Jeg synes, du kommer tættere på, ikke? Ja. Og så kan man sige det der med, hvad er presence? Jeg har altid forstået, at det er glas. Presence, det er det top, der ligger helt deroppe. Men det er også noget med en... nu kommer Søren Alvan efter mig igen. Men presence sidder efter preampen, og treble sidder før. Det er også derfor, den tit sidder helt ude i siden, ikke? Og det er der, hvor Mesa og Peavey, de er den der hedder button eller sådan noget. Den sidder ved siden af. Det er efter preampen. Er der ikke noget med den der EVH-forstærker også? Der er der nogle kanaler, og så sidder der en presence helt for sig selv. Jo, som er efter preampen. Er det rigtigt, Ejle? Ja, Ejle siger det rigtigt. Der er også en presence med på dine slager der. Ja, det er der nemlig. Men jeg har erfaret, at jeg synes, at presence lå måske mere på en af de... Jeg har sådan en gammel Nat-amp, som både har presence og treble. Det går lidt specielt for den. Der synes jeg, at treble har en højere frekvens end presence har. Presence har, okay. Det er selvfølgelig måske noget andet end på Marshall. Ja, jeg tror også, det er lidt at gøre med, hvad de lige fik røget den dag, da de lavede det. Måske. Men det lyder godt, det her. Det er jo et godt tip med det der middle up. I hvert fald, hvis du gerne vil have det sunde over i... Ja. Det er bare lige mit friske øre på det. At det, den her lille djævel kan, det er altså det mellemtonen punch, ikke? Jeg gad godt prøve noget andet. Det var faktisk bare for at vi se, hvor tæt de egentlig er på hinanden lige nu. Det er jo to metal-song. Kan du prøve det? Så hvis jeg lige går ud her, hej, og ud af den her. Ja. En AB-boks har været sej nu, ikke? Jo. Det havde det lidt. Man bruger 2 fødder i stedet for. Men okay, det klipper vi sgu nok sammen, så det er bare... Så er vi på den, vi prøvede før. Kan du klokken 12 på de der første 4? Bare for lige at have et sundt udgangspunkt. Jeg synes, din gamle setting lyder bedre. Det her? Din gamle setting, hvor presence og bund er mere i spil. Okay. Interessant. Skal vi prøve det? Det, som jeg synes er vigtigt lige her, eller det, som er interessant her, det er, at visuelt, altså når man kigger på dem, så står de fuldstændig ens nu. Købt den samme dag, lavet den samme dag, ikke? Ja. Og alligevel så er der virkelig forskel, synes jeg. Og det er det, jeg mener med at puste til de der knapper, så er du et helt andet sted. Det var dog irriterende, hva'? Ja, det er lidt irriterende. Du kan også give en lille smule bas. Ja, for det er det, den mangler, ikke også? Lidt slap i bassen over helt enig. Marshall, men den er tight i bassen på Clay. Altså nu synes jeg, vi har dejlet den der ind bedre end den første. Ja. Og sådan kan man fortsætte. Og sådan alligevel. Jeg prøver lige at lave din gamle setting igen. Ja, tak. Er det full up med presence? Full up for presence. Bass full up. Full up. Middle i middle. Og treble omkring kvart i. Jeg tror, det skal være der i dag. Ja. Så prøv at spille et eller andet riff, du kan spille igen. Gammeldags. Et eller andet riff, du kan spille 2 gange. Og så tager vi et take på hver amp. Og så hører vi, om det er spændende. Jeg får simpelthen 10 minutter til at spille et eller andet riff. Og så er det samme igen på den anden amp. Så kan vi høre det.
trække mellemtonen op på 100 her. Ja. Der kan du se, den har jo også sådan noget response og thump derude. Prøv at trække lidt i dem. Hvad kan det? Ja, det får du at høre nu. De andre gør noget. Sejt, mand. Det er kraftedeme svært. Det må det her afsnit jo for helvede forklare, hvad... At vi bliver aldrig helt... Vi bliver aldrig helt tilfredse. Nej. Jeg tror, den sidste... Det ved jeg ikke, om det er, Tim, men hvis man skal nørde færdig med lyd, så skulle jeg prøve at sætte begge mics på mit stereopis. Ja. Og så kan du lige prøve at spille med det. Ja. Og se om... det kan også mærke, at der er en lille problemstilling inde i dit hoved, om du er et monomenneske, eller om du er et stereo-menneske med effekter, eller er det mere din guitar-teknik? Ja, for det er jo virkelig også måske det, som var udgangspunktet på den her snak, ikke? Det er... For jeg har jo været monomenneske, hvis man skal snakke om det, altså i altid. Ja. Jeg har aldrig tænkt over, at delay skulle være en stereo-ting, eller det er jo især de våde effekter, der skal... Ja. Jeg har aldrig tænkt over. Så nogle gange, når vi for sjov har prøvet at plukke 2 forskellige amps på samme tid, altså bare med noget high gain, og den bredde og den power, det ligesom giver, ikke? Og nærmest måske fornemmelsen af, at det er en dobbelt guitar. Ja. Det er fedt. Det er dejligt, ikke? Ja, det er det. Du er på in-ear altid, ikke? På in-ear altid, ja. Jeg synes, i de turnéer, jeg spiller, når jeg er på in-ear, at når man så har et stereo-rig, og alle de ens effekter bliver stereo, så kan jeg bedre skille det ad fra gitaren, der er lige i næsen, og så ligger alt det våde derude. Så nu prøver vi lige at move a mic, og så runder vi af med det her nørde. Move the mic with the rock the microphone. Jeg kan lige sige, nu har Tim taget sin samme strat, og nu er vi plukket tilbage i det forbudte rack, og nu skal vi bare lige fuck lidt rundt med det og se, hvordan det gør i dig. Den der er bundfattig, så der havde jeg en lille EQ på den. Ja. Hvis du synes, det er for meget, prøv at høre, om det er... Det er måske... Nu er det på. Det var det mere herover. Det var fedt, hva'? Jeg har ikke været til Dizzy-koncert i et år. Jeg kan ikke holde ud. Det er heller ikke. Nu kan du lige... Det her, What's the mission? nu har jeg bare taget et andet preset, hvor mit mistreated delay er. Right. Du lige skal prøve det der med, når det er stereo, ikke? Nu har du mindre gain, men kan gøre det samme. Det er meget inspirerende at spille med. Altså, Og røg den lige op i pitch der til sidst. det håber jeg sgu ikke. Vent. Det var Nej, det var fint. en fantomlyd. Yes. Jeg må skulle sige, det som
Jeg har lært ud på nettet, at det hedder et hybrid rig, det jeg har lavet. Altså halv rør og halv digital. Ikke? Og sådan som jeg opfatter det system her, så det er jo et lille dag, eller hvad fanden skal man kalde det? Det er en lille computer med super sunde effekter, og så kan man så loop sit gamle lort ind, ikke? Og man er fuldstændig over alle de der uendelig mange brumsløjfer og strømforsyninger. Så, I don't know. Ja, lige nu der er det i hvert fald... Altså man kan jo sige, det er jo, altså selv sådan en teknik-idiot som mig, kan forstå, hvad du har gang i her. Og det er jo, jeg vil nærmest gå så langt til at sige, det er jo virkelig logisk på en måde, når hvis der er de loops, der er til rådighed, hvorfor så ikke, som du skal gøre den anden vej, ikke? Som det vel lidt er. Så henter man preamps ind. Ja. Men det kan altså også godt lade sig gøre med den her, men så er man nødt til at have en til. Ja. For at have 2 slaver, men det kan være hvad som helst. Men poweren og volumen og sådan, det kommer ned fra 9.000. Ja. Fedt. For 1.200 kroner på den blå vis. Ja, det er for vildt. Hvad har jeg nu? En stor ulækker stereoklang, ikke? Og så helt tilbage fra Line 6's tankegang med de der, kan du huske den grønne DL4? Ja, jeg har den. Du har den? Nej, den grønne delay. Ja. Nej, den, ja. Og så kom der en lilla, der kunne noget andet, og en blå, der kunne... Altså, den grønne er der. ja, og de plankede jo pedaler, ikke? Ja. Og det er i den. Så jeg bliver bare så glad, når hvis jeg tænder en chorus, så lyder det som den gamle sure Klart. ensemble. Det er ikke, at du bruger chorus, eller hvad? Det gør jeg ikke rigtigt, men ja. Det er fedt. Det covers for mig, ja. Hvad er der sprud på Phase 90, ikke? Det spiller også. Ja. Man får også støjen med. Ja, men det er så ham der. Det er jo min preamp. Nå, okay, så det er ikke phaseren. Nej, den siger sgu ikke noget. Fordi P90'eren, hvor har vi ham? Han ligger derovre. Eller nej, det hedder den MX, ja, hvad fanden hedder den? Ja. Phase 90. Det er den, vi snakker om, ikke? Ja. Den støjer meget. Ja. Og den kommer med i... Nå, det gør phaser som regel. Bruger du wow? Ja, det selvfølgelig godt det. Ja. Det er kraftedeme også en digital wow. Nu kan du selv få lov at prøve den, men prøv lige at spille en gang. Kan du ikke wire for mig? Jo, det kan jeg da. Igen. Ja. Ja, det lyder jo også, altså... Ja. Det lyder jo også godt. Men det gjorde de der 2 latterlige metal zones også ind i din gamle top. Ja, og det er jo, altså man kan sige, det er jo en evig Fucking kamp, eller ikke måske bare en evig quest for et eller andet, ikke? Fordi altså, vi kunne godt bytte gear lige på stedet, og så var jeg i hvert fald glad. Ja, så, og en uge senere, så havde vi dejlet ind, så det var godt, ikke? Præcis. Ja. Det var et utroligt langt og lækkert afsnit af Sørens Sunday Sessions. Tusind tak, Tim, fordi jeg måtte frit din hjerne. Jeg håber også, du lærte lidt. Altså, så lækkert og dejligt og lærerigt og inspirerende, ikke mindst. Spændende. Godt med indblik i, hvad andre går og næser med. Jeg synes også, man kan lære lidt ud af det, der er sket her, at noget, man ikke tror lige passer til sig selv og sit shit, kan vise sig at være nøglen til noget helt vildt, ikke? Ja, ja. Så det er din guilty pleasure, og den der slave amp er min guilty pleasure, ikke? Helt sikkert. Tusind tak. Vi ses på næste søndag. Husk at subscribe her, fordi det kommer altså igen søndag efter søndag, og det stopper sgu ikke lige forløbig. Det er i hvert fald planen. Ha' det godt. Hej. Tak. Hej. Farvel.